Her skal spillerne have det sjovt og grine af hinanden. Spillerne deles i to eller flere hold, der skal konkurrere mod hinanden. Der er én bold per hold. Spilleren, der dribler med bolden, skal have tunnelsyn ved at se igennem hullet i en kegle. Spillerne fra samme hold må godt hjælpe med at dirigere, men skal blive inde på deres plads. En variation kan være, at spilleren skal kigge igennem det lille hul med det ene øje, mens det andet øje er lukket.